Er det for vildt? Han er jo så grim, at selv sådan nogle linsedukker siger, skal vi ikke bare være venner? På den her runde, jeg er glad for, at det faktisk er Padens mor, og det ikke er hans far, jeg skulle tale om, fordi jeg synes efterhånden Karl Mark-jokes, det er lidt pænt af. Din pik, den er så lille, mand, at man skulle tro, det bare var et enkelt hvidt hår, der sad mellem alle de mørne. Du får jo ikke lørdagsslik, du får lørdagspik. Eller skulle du ikke have det for en stjernemix? Du er jo simpelthen så femset, som man tror, altså, er du blevet ringet op, at Dennis Knudsen har fået til et job? Jeg tror helt seriøst, sidst Padden fik en udløsning, der var Padden, mor, jeg er færdig. Hvorefter hun kiggede op og sagde, ja, det ved jeg godt. De begge to, en stor hånd! Jeg synes, der var knald på Eriksson, og jeg synes, den skal han have. Hans levering sad bedre end Padden. Kalle Pim skriver bedre tekster end det der. Dommerne har gennemført voteringen i den lille korte